Alarm, alarm. Pogespillet er blevet startet. Pog rykker ud i SK 414. Nej, det her det er jo ikke Pogespillet. Hvad er du for en løjerlig fisk? Og hvad er det for et rumskib? Hvad er det her for et sted? Du er jo kommet til Minecraft. Det er helt fantastisk. Au! Hvordan kommer jeg til Pogespillet? Kender du til portaler? Nej, Jeg tror, jeg har en idé. Følg med her. hvad er det, man laver? Det ser ud som om han leder efter noget. Jeg skal bare lige finde noget obsidian, så kan jeg bygge en portal jo. Hvad for noget? Du må flytte dig lidt. Okay, hop. Er du sikker på, det virker? Ja, medmindre du falder ud over kanten. Okay. Du skal gå lige så tæt på kanten, men du skal passe meget på, at du ikke falder ned. Så er portalen klar. Tæt på kanten, tæt. Nej!